Og velkommen til denne dejlige solskinsdag, hvor at vejret helt klart ser bedre ud end markederne. Det vi står overfor nu, det er lidt det her recessionsspøgelse, hvor at der er blandt mange stor pessimisme, og det har der været et stykke tid, de siger, at recessionen kommer, mens andre, også meget, meget kyndige mennesker, har sagt, at det er en overgangsfase, og recessionen kommer til at lægge sig, og renterne kommer til at falde igen. Men der begynder ligesom at brede sig en stemning på markedet, som jo kan have nogle konsekvenser, det vil jeg komme ind på i det her. Det vi har, det er en vedholdende inflation, og det forstærker frygten for recession. Der kommer friske inflationstal fra USA onsdag og torsdag i denne her uge, og der er meget stor opmærksomhed på, hvad de kommer til at vise. Fordi at vi har på nuværende tidspunkt haft to rentestigninger, og vil der så være tegn på, at recessionen den begynder, eller inflationen den begynder at bøjne af. Umiddelbart vil jeg tænke, at det er nok ikke super sandsynligt. Det kan godt være, at vi ser en lille smule udfladning i den, men generelt set så går der cirka et halvt år fra en rentestigning af der, til vi begynder at kunne se effekten af markedet. Så det vil være forventet, at der kommer til at gå lidt længere tid end nu. Men måske når den er blevet hævet så meget, så vil det få en lille smule indflydelse. I denne her uge, der falder futuren igen ved indgangen, og det er 6. uge i træk, at vi står med fald i markedet, og det har vi ikke haft den situation i et årti eller sådan noget i den retning. Det er meget, meget længe siden, vi har haft et marked, der var så negativt. De sidste 4 måneder har for S&P-indekset været så negativ, at vi ikke har set noget lignende siden 1939. Så vi står altså i en situation med nogle markeder, der virkelig, virkelig har det svært og virkelig kæmper. Hvis vi prøver at kigge på en ugegraf over dag, så kan vi se, at der er en tydelig downtrend. Men det, vi skal være opmærksom på i det her, og det kommer også ind på lidt senere, det er, at vi kan altså se pludselige modbevægelser. Det her, det er en ugegraf i dag, og som I kan se, så har vi de sidste 6 uger, og det er den 7. uge, vi har her i bunden, som på nuværende tidspunkt også ser rød ud. Så hvis vi ender negativt i denne her uge, så er det 7 uger træk, men indtil videre er det 6 uger med et negativt marked. Så det her, det tegner ikke godt. Det er ikke positive markeder, og vi ligger helt klart også nede, hvor ved et niveau, hvor hvis vi falder igennem her, så er situationen en anden. Det, der er faremomenterne lige nu, det er, at inflationen ikke rigtig ser ud til at slippe taget. Så på trods af, at vi har haft positive tal i fredags, både på job og på lønudvikling, så vil denne her negativitet ikke rigtig slippe. Så har vi Kina, som har været vækstlokomotivet i mange, mange år, og Kina de har det rigtig, rigtig svært. På nuværende tidspunkt har de den 6. uge med lockdown, og den her lockdown den bliver ikke stoppet og afviklet, før at alle gader og så videre er desinficeret. Så det er en kæmpe opgave, der ligger foran dem. Og det her det påvirker jo produktiviteten i Kina voldsomt. Og når produktiviteten i Kina er præget, så kommer det også til at påvirke hele Vesten, hele forsyningskæden osv. Derudover har vi krigen i Ukraine, som jo også påvirker forsyningskæden. Så der er ikke særlig mange positive ting at få øje på lige nu. De stigende energipriser, dem har vi stadigvæk, og det der jo skete i sidste uge, det var, at EU gik ud og sagde, at der kommer nye sanktioner, som helt skal lukke for importen af olie fra Rusland. Det kommer i hvert fald ikke til at gøre situationen lettere for oliepriserne. Tværtimod så er det udbud og efterspørgselen, og udbuddet det bliver jo virkelig, virkelig svækket med sådan en sanktion. Alt det her det afspejler sig i den 10-årige amerikanske statsrente, som pt. Er på himmelflugt. Det her det er en ugegraf af statsrenten, og den er helt oppe i 3% nu. Det her også betyder, det er, at investorerne de flygter ud af aktiemarkedet på nuværende tidspunkt og går over i mere sikre ting, hvor de nu kan begynde at tjene nogle penge, fordi at renten den er steget. Så der begynder at komme en mere og mere udbredt pessimisme blandt investorer og analytikere. Så fremadrettet, det vi skal være opmærksom på, det er, at vi ser et marked, der er i fald, men der kan altså opstå store modbevægelser. Når alle er negativt indstillet, som de er på nuværende tidspunkt, så skal der bare en lille bitte smule positivt til, og så ser vi, at markedet flyver op. Ligesom vi gjorde i onsdags ved rentemeldingen, der steg markedet 1100 point, simpelthen bare lige på den her nyhed. Men det vi også så tydeligt, det var, at
prisen på markedet, den varer ikke til den stigning, og derfor så faldt vi umiddelbart efter igen. Indtil videre så har den nedgang, vi har set, den har været kontrolleret. Vi har altså ikke set de her paniske markeder, hvor markedet bare styrter ned. Vi så lidt en snært af det i torsdags, hvor markedet det faldt uden tilbagetrækninger stort set, men vi har ikke set denne her, hvor markedet fuldstændig slipper, og likviditeten ryger ud, og bunden ryger ud. Så det er meget muligt, at vi kommer til at se det, hvis der virkelig, virkelig kommer panik i markedet. Det skal vi være forberedte på. Så alt i alt, så kommer vi højst sandsynligt til at se, jeg vil sige næsten med garanti, til at se nogle meget urolige, volatile markeder, hvor det kan være svært at være med på vendingerne hele tiden, fordi de kommer til at gå så stærkt. I eftermiddag kl. 15, der har vi live trading, og i live trading, der går vi ind og kigger på graferne, og hvordan jeg forholder mig til graferne, og hvordan jeg handler det her. Jeg har de sidste gange i live trading handlet de volatile markeder i åbningen, simpelthen bare for at få nogle point, uden at markedet har bevæget sig. Så i dag bliver det spændende at se, hvad vi kan vente, men det er kl. 3. Jeg håber at se jer.